Hold en pause fra byen, hvis du har det skidt. Og det her, det er noget, som jeg siger, ikke fordi, at hvis du bare har det skidt, som i at du har drukket for meget, eller et eller andet. Det her, det er noget, som jeg siger, hvis du har det mentalt ikke så fedt. Og hvordan ved man, hvis man har det mentalt ikke så fedt? Det er, hvis man hele tiden ser frem til weekenden, frem for at se frem til hverdagen. Det er altså den simpleste forklaring. Hvis du ikke nyder hverdagen, men kun nyder weekenderne, så skal du holde en pause fra weekenderne. Og hvis du ikke vil, så er det også helt okay, så den her video er ikke for dig. Men for dig, som har det rigtig skidt, så prøv at lytte med her. Når du går i byen, så ender det med, at du bruger rigtig mange penge ofte. Jeg kan nævne et eksempel, 10 shots for 140, dem kan man godt tage en 5-6 gange. Allerede der har du brugt 700-800 kroner. Hvis matematikken ikke er rigtig, så ret mig gerne i kommentarfeltet. Men forstå mig ret. Man bruger rigtig mange penge, og man kommer hjem og har det skidt. Og så skal man se frem, og så skal man prøve at komme hverdagen igennem igen for at kunne opnå weekenden. Det her, det er ikke sådan livet er. Du skal nyde hverdagen. Og måden du gør det på, det er at prøve at nyde dine kollegas samvær, dine skolekammeraters samvær. Og prøv at, eller ikke prøv, men vær stolt af dig selv og nyde deres selskab. Fordi vi er sociale mennesker, og vi skal ikke prøve at opnå lykke væk fra vores arbejdsliv eller væk fra vores rigtige identitet. Ha' det rigtig dejligt.